Yes, god. God onsdag aften, en lille ekstra video. Jeg har lavet en ekstra Ukraine video. Jeg tror, jeg mangler at uploade min aftensmad video. Jeg har også 12 videoer på engelsk. Nu har jeg fået ondt i ryggen her. Så jeg vil lige få uploadet det danske nu. Jeg fik spist mine frikadeller så. Jeg lige har transporteret det her ind her ud i køkkenet. Jamen risene og brun sovs var i hvert fald gode, men de der frikadeller, det er jo sådan nogle industrifrikadeller, der er ikke rigtig noget smag i dem. Men at det er bare kød, og spiser bare hvad jeg har. Der er sådan noget her. Ris med et eller andet ovenpå. Ved du, jeg kan også lige vaske den tallerken af her. Så skal den ikke stå her flere dage. Så selvfølgelig min madplan skal lave mad på lørdag, så på torsdag på lørdag skal jeg varme mad igen. Så det her skal ikke stå i vasken til på lørdag. Jeg må lige vaske op i morgen. Så jeg så vasker den op også. Men nu er ikke meningen, at det skulle være en opvaskvideo. Jeg skal fiske af med varme. Jeg skal op her. Så, jeg vil lige uploade. Det er mit danske video. Nej, jeg har tænkt mig at komme igennem resten af året her på en eller anden måde her. Og i hvert fald få betalt mine regninger, lån og sådan. Så. Så får jeg en lille smule ekstra penge hver måned. Så lige pludselig dukker der et eller andet brev ind. At min kontovarme stiger ved et eller andet sindssygt beløb. Det er 700 måneder. Eller min husleje stiger 500 og sådan. Men indtil det sker, så fortsætter jeg bare sådan lidt med at lade være med at bruge penge på min ene kasker lidt, så lige har en lille beløb, 50-60 kroner mere om måneden. Men det beløb vil falde, altså for eksempel i december, så er det måske kun 50 kroner mere om måneden. Og så i januar er det 45 kroner. Fordi mit afdrag til at kaste lidt, er jo mindre og mindre hver måned. Det falder sådan med 4-5 kroner om måneden. Altså de ekstra penge jeg får, men det kan også blive til lidt over 100 kroner på 3 måneder. Det er så de penge jeg kan få, så det er fint nok. Ja, det er jo ikke bare det, at mit afdrag falder. Jeg får jo også nogle lidt ekstra penge til rådighed på den kassekredit. Der står cirka 4.000 nu om en måned. Så er lidt over 4.000 nu. Om en måned er der så cirka 5.000. Så det er penge, jeg kan i nødstilfælde, kan jeg hæve dem op. Nå, men jeg går ned på tåret der og hæver 5.000. Starter oktober, det kunne godt gøre, så tage til København op og gå i byen og sådan. Det er nok en dårlig idé, det gør vi altså ikke. Så det er også derfor, at jeg ikke skal drikke. Så jeg kan ikke sidde og drikke her alene. I min lejlighed, så laver sådan noget omtrent. Jeg går ned, tager en taxa op, hæver 4-5.000, og så tager en taxa ind til København og så også op. Men det kunne da blive noget indhold til min YouTube-kanal. Det gør det altså ikke nu, fordi jeg risikerer altså at miste mit bolig og så. Jeg risikerer at blive hjemløs. Hvis min elregning bliver 2-3 dobbelt, min varmeregning stiger, og min husleje stiger. Jeg kan også risikere at blive syg og sådan. Jeg skal vi lufte lidt ud også. Lad os bare stoppe videoen.